skal huske noget, inden du skyder. Hvad er det? Hvad er det her? Ja, de vælter dem, fordi det jo ødelægger. Bare læg jer helt stille. Så er det altså træk, så er det lige. Ja, så tror jeg, det tager lige. Tror jeg, lortet det ikke fryser så meget, og her er det nice. Sikrer dig våben. Lad det bare ligge, skriv ned og markere gå. Kom. Nu skal den være her, mand.